Velkommen til NordicBet Liga-magasinet, programmet om Danmarks næstbedste fodboldrække. Eftersæsonen skulle på papiret på nuværende tidspunkt være over, men vi mangler lige et par udsatte kampe. Dem ser vi på i dag. Vi har to styk på programmet, og vi starter med Vendsyssel Viborg. De har været lidt bekymrede for banens tilstand i Viborg, og derfor har de praktiseret to forskellige taktiske tiltag op til det her opgør. De har trænet på to forskellige måder op til kampen, for der har været en anden kamp, en kvindekamp, tidligere i dag kl. 12 på Grønsværen. Så der er både blevet trænet med en masse bold, en udgave, hvor Viborg skulle være boldbesiddende, og så er der også trænet en mere direkte udgave. Spændende at se, hvad han gør en mod en her, Tjata. Grønning fordeler bolden ud. Sivbæk. Og så kommer vensterbakken derovre, Christian Sørensen. Offsides dømt mod Viborg. Og det synes jeg simpelthen er noget, det Viborg er blevet allerbedst til under Nistrup. Det er, når Christian Sørensen kommer med på ydersiden som vensterbak. Det er jo meget, meget offensiv vensterbak. Han har jo spillet alle andet i sin karriere en vensterbak, så det synes jeg simpelthen er en fornøjelse, når han kommer trumlende fremad ude på siden på venstrekant. Han lå i en meget offensiv venstrekantsfunktion sidste år for Fredericia i denne række og lavede 11 mål. Og det giver selvfølgelig også nogle åbninger, som vi ser her. Og Djata får åbnet op og afslutning fra distancen, som ikke rigtig bliver farlig fra Christian Sørensen. Men egentlig, når man sidder og kigger hen over Vendsyssels startopstilling, så er det jo et fint hold. Altså. Det er jo Gude, der kommer til afslutningen. Flækker den afsted med en halvflugter. Jonsson må have handskerne i, vi gør. Jamen, noget lige at sige, at Vendsyssel har et godt hold. Rigtig, rigtig godt gennembrud over Gude og sparker uden for strafsparfeltet her. Det stod Fischer. Oj. Der er han altså for hurtigt, Jata. Nordvest på, så kommer de aldrig tilbage fra henholdsvis Jetsmark, Jammerbugt, Jøring. Nej, men det er rigtigt. Alt rigtig. Efter hvad klubberne har heddet igennem tiden. Ja. Sivbæk driver forbi, får et hjørnespark. Oj, en dårlig timing af Blåbær her. Nu har de muligheden til Sivbæk, der brænder afsted. Indlæg, Flats, som bliver afvist, og så kommer han igen med Sivbæk. Blåbjerg, han sår. Nej, det er to utrolig dårlige aktioner af Blåbjerg. Her kan vi se mistiming af Blåbjerg. Og så kommer Sivbæk alene og slår et hårdt fladt indlæg. Og kommer retur over til ham igen. Blåbjerg, han ser han slet ikke, han kommer der. Ja, så er det faktisk en rigtig, rigtig fin redning. Og Viborg kommer godt ud til anden halvleg. Jeg satte sig rigtig, rigtig fint på det. Wow, levering af Bunde. Sivbæk til baglinjen. Prøver med et cutback, der er ingen appel, ingen præcision. Man kan også sige, at de gange, hvor Sivbæk kommer til baglinjen, og vi slår ind, ikke? Der er ikke så mange, man kan finde inden for en mål. Altså, det er jo ikke sådan, så det vrimler af spillere derinde i strafsparfeltet. En fin aflevering, den der frem i banen. Ja, men også elendigt forsvarsspiller kun er til. Altså, han er... Sørensen kommer, og så kommer bolden ind, og han kysser den overlæggeren der. Ja, det gør den. Christian Sørensen, der kommer rundt her, kommer helt ind i strafsparfeltet. Og så snitter den lige og rammer under sin overliggeren. Men selv den måde, de spiller forbi Vendsyssels organisation på, ved at gå over på, og spille med tre stopper. Og den ene bundne ud til venstre kan simpelthen bare spille en bold lige ned ad linjen til den til venstre bakke, og så kan han løbe ind i strafsparfeltet. Det er alt for lidt. Og så er han fri. Han er afsted, og han er hurtig. Ja, det er han. Lige mod mål. Ogude ind. Alene med Viborg-keeperen, og så sparer han lige omkring den fjerne stang. Jonsson er ikke ude der. Krammer kan ikke følge med, han er sprintstærk. Ah, det er præcis den situation, Vendsyssel vil have. Ogude, der kan komme afsted på en omstilling. OK, første touch, men en ukontrollerbar afslutning, vil jeg kalde det for. Sparker simpelthen oven i bolden. Men der er blevet åbnet lidt mere op nu. Der er allerede sket med de her 10 minutter, end der gjorde i første halvleg. Det her, Djata. Ej, det er godt lavet Gude. Gude er ind og afslutte. Den kan ikke holde Jonsson, og ja. Så smider de den ind, der er ikke dømt offside. Hjemmeholdet tager teten, Vestam Abu Ali, lejesvenden fra OB, gør det til 1-0, og han ser ikke godt ud, Jonsson. Nej, det er det, der hedder drop i fodbold. Ufattelig godt. Fantastisk flot nedtagning af Gude.
inden han går på sparket. Og Abu Ali, han er der bare på returen. Og det er sådan et mål, man skal prøve lige at se. Prøv at se den ned til enden der. Og Ugule, det er jo klasse. Vinder af forsvarsspillerne, ikke? Og banker til den. Og så er en kæmpe fejl. Og så er Abu Ali der og triller den ind. Og det er jo typisk angriberspil. Men hvem er altid først på en retur for målmanden? Det er ofte en offensiv spiller. Fordi forsvarsspiller har en tendens til at stå og kigge. Den der Abu Ali, der har bare, ej, det er godt lavet Ugule. Det kan jeg virkelig godt lide. Men jeg kan så ikke lide den måde, han griber bolden på. For det gør han ikke. Han griber ikke bolden. Nej. Og naturligvis igen fokus på den position, hvor de har lidt. Viborg to mand ude med skader på målmandsposten. En i karantæne på et komp, og så må han altså ind og stå. Jonsson, som de havde opgivet totalt netop efter sidste år, hvor at, han også droppede så fælt i oprykningskampene mod Hobro. Ja, det er klart, der er åbnet meget mere op fra gæsternes side af. Knudsen ligger ind til afslutning. Den bliver rettet af, rammer stangen. Ja. Og det er igen Ugute, der driver bolden. Spiller tilbage til Knudsen, som får et rigtig, rigtig godt træf. Men den rammer sikkert også en Viborg-spiller på vejen, tror jeg. Ja, det ser jeg i hvert fald sådan ud. Tydeligt, helt tydeligt, ja. Ja, de behøver ikke bekymre sig om nedrykning. Nej, det er de alt for godt hold til. Offside. Og de er der offside på Jata. Ja. Også flade og fløjtet. Ja. Så vi ser her situationen. Han misser lidt der. Og så går spillet af Siv. Og der er ikke offside på ham, der er offside på Jata. Det er rigtig, helt korrekt dømt. Det er også stærkt af Blåbjerg. Og så får vi de der situationer. Det er Abu Ali. Ja. Alene med Bunde. Det er godt lavet. Ja, det er det faktisk. Det er rigtig godt lavet. Så det Knudsen ind og afslutte. Er der ikke nogen store målscorer? Nej, den troede han ikke rigtig selv på. Men det er det, Knudsen kan. Han er så løbestærk, så han kan sagtens løbe fra boks til boks. Så han, der er ikke, det er jo, selvfølgelig er det ham, der får de her muligheder. Fordi han lige spiller den hængende angriber lige nu. Og nu er det faktisk Vindsys, der kører den ene omstilling efter den anden. Kommer han på modsat side der igen? Er der ikke offside? Der er ikke offside på herren her. Ugute, der også var central omkring 1-0-scoringen. Og han trykker på speederen, Ugute. Grønning smider sig, Ugute. Dribler videre. Fiksfakserier fra afrikaneren, og så afslutning lige ind i maveregionen på Jonsson. Kan man se på hans? Ja. Der er løs bold til Viborg, afslutningen der bliver blokeret igen, afslutning. Og så hænger han helt ude i stolpen. Den går, han rører den overhovedet ikke. Nej. Peter Friis er rasende det sammen med resten af Vendsyssel. Ja, det kan jeg forstå. Jeg er ikke tvivl om, den går direkte på stolpen, den bold derud. Der er ikke nogen Viborg Vendsyssel-spiller, der rører den overhovedet. Ikke spor. Og heller ikke ham. Jeg forstår det ikke. Så kommer det. Patrick Remon blæser af. Stor, stor triumf for Vendsyssel. Matchvinderen dunker næven i græsset. Vendsyssel, de vinder med 1-0. Med nederlaget missede Viborg muligheden for at snuppe førstepladsen i rækken fra Fredericia. I stedet er konkurrenterne fra Vejle nu nyt tophold i Nordic Bet Ligaen. Samme dag havde vejlenserne nemlig været en tur i Roskilde, og der havde de virkelig tur i den. Det var tydeligt fra start af, at det var top mod bund. Vejle dominerede kampen. Her 16 minutter spillet, og Diego Montiel sender bolden i kassen til 1-0. Og det gik stærkt i den første tredjedel af kampen. Bare halvandet minut senere har Vejle frispark ude i højre siden. Roskilde-spillerne forventer et indlæg, men Abnor Mikolli forsøger sig på mål. Og det med fuld valuta for pengene. 2-0 til gæsterne i en kamp, hvor FC Roskilde aldrig rigtig var i nærheden af point. Efter en halv time sker det her så. Straffespark til Vejle. Det tager kampens første målscorer Diego Montiel sig af. 3-0, og stadionuret havde netop passeret den halve time. Anden halvleg skulle for Vejles vedkommende bare overstås. Kampen var lukket. Alligevel fik vi et fjerde mål. Godt kombinationsspil af Vejle. Et indlæg, der halvklares, og så hætter Kjartan Finnbogason bolden i nettet kort før slutfløjtet. 4-0 til Vejle, som kravler op på Nordic Bet Ligaens første plads. Som vanligt slutter vi med en oversigt over weekendens resultater. Den er naturligvis ganske kort, da det kun drejer sig om to udsatte kampe.
Viborg fik intet ud af det svære besøg oppe hos Vendsyssel, men omvendt fik Vejle det maksimale ud af visitten hos bundproppen Roskilde. Med resultaterne fra de to udsatte kampe ser tabellen således ud. Vejle er nyt tophold, da Viborg missede deres mulighed for at tage teten i front. Der er én kamp tilbage i efteråret, den udsatte kamp mellem Viborg og Vejle. Den spilles den 28. november kl. 18.00 og vises på TV3 Max og på Viaplay.